er her fra Statens Arkiver for at fortælle lidt smule om crowdsourcing som formidlingsstrategi, og hvad crowdsourcing kan tænkes at have med os som kulturhistoriske institutioner at gøre. Yes, og jeg har medbragt med garanti dagens flotteste slideshow. Bare lidt at se. Tada! Hvorfor er det, vi skal lave crowdsourcing i kulturinstitutionerne? Og hvorfor er det, det er så stærkt et redskab? Det er en meget simpel forklaring på, og det er, at vi har så mange mennesker, der interesserer sig for det. Vi har så mange mennesker, der gerne vil hjælpe os. Der sidder to herinde, der ikke ved, hvad crowdsourcing er, så vi siger jeg hurtigt. Crowdsourcing, det er, når man via nettet går ud, laver et åbent kald, beder nogen om at hjælpe en med en opgave. Det er ikke mere avanceret end det. Ved I, hvordan man bliver lykkelig? Yes. En klog filosof har sagt, at hvis man vil være lykkelig, så skal man have langvarige relationer med andre mennesker. Mærk af det, det der lykken ligger, så fik jeg også noget med hjem i dag. Og det er jo det, man gør, når man crowdsourcer. Man laver relationer med brugerne. Man er ikke længere dem og os. Man er sammen. Man laver de her ting sammen. Man opløser grænserne. Man integrerer crowden. Man holder op med at tænke sig selv som institution. Man holder op med at tænke, at nu skal vi gøre noget, som vi skal vise til dem. Man tænker i stedet for, hvad er det, vi kan skabe i fællesskab. For at kunne gøre det, så er man jo nødt til at kunne respektere sine brugere. Man er nødt til at kunne respektere, at de folk, der er derude, de er mindst lige så kloge som en selv. Den var svær. Yes. Man opløser skellene. Man åbner døren. Man er ikke længere dem af os. Man er ikke længere en statsinstitution, som skal lære borgerne noget. Vi er ikke længere i opløsningstiden. Man er ikke længere et bureaukrati. Men man skal også opløse aktiviteten. Og det er ikke så let. Man skal huske, at når brugerne er i gang med at crowdsource, så er de i gang med at gøre noget, akkurat ligesom hvis de er på en udstilling. Der er ingen forskel på de aktiviteter. En bruger, der crowdsourcer, sætter også sit kryds det rigtige sted i brugerundersøgelsen. Det er meget vigtigt. Hvad er det så for nogle ting, hvis man skal nå lidt dybere ned i crowdsourcing? Hvad er det for nogle ting, man skal huske at gøre? Det er, at man skal definere nogle opgaver, som man har respekt for. Hvordan tror I, at I kan lokke nogen ude i verden til at arbejde med en opgave, som I ikke selv har respekt for? Det er der ingen, der vil. I skal også have respekt for den indsats, der bliver ydet. De folk, der er derude, de gør ikke tingene på den måde, I vil gøre det. De er ikke med ind til jer. De er ikke med ind til mig. De er ikke med ind til noget som helst. De gør tingene på deres egen måde, og de skal respekteres. Man skal også have respekt for forskellighed, fordi dem ude i crowden er heller ikke med ind til hinanden. De gør ting på forskellige måder. De har forskellige vinkler. De har forskellige tilgange. De byder ind med forskellige ting på forskellige niveauer. Det kan ikke styres ret meget. I skal have respekt for, at I ikke leder en SS-division. Ting foregår på forskellige tempo. Man styrer på forskellige måder. Man har forskellige tid til rådighed. Alt tager sin tid. Og så skal I have respekt for, hvordan resultatet ser ud. Fordi folk byder ikke ind med det, I troede, de byder ind med. Folk byder forhåbentlig ind med noget mere, end det, I troede, de byder ind med. Men det er ikke sikkert, I ved det ikke. Og hvad får I så ud af det? Er der kroner og øre i det? Ja, det kan der sagtens være. Jeg kommer fra Statens Arkiver, vi har tjent tonsvis af penge på crowdsource. Ikke noget problem, men det er ikke det, der er det væsentlige i det. Det, der er væsentligt, det er, at man kommer tæt på sin bruger. Man lærer af sin bruger. Man er i øjenhøjde med sin bruger. Man kommunikerer på lige vilkår med sine brugere. Man lytter efter, hvad de siger. Man får sammenhold, og man får styrke. Man får sammenhold, fordi man er sammen om et projekt. Og man får styrke, fordi vi er mange om det projekt. Og når man er mange, er man stærke. Og hvis der er noget, vi har brug for i kulturarvsinstitutionerne, så er det venner. Man får synlighed, fordi man har hundredvis af mennesker i gang med at lave et arbejde, som de er begejstrede for, og som de snakker for, og kan vide, om ikke også man kan lukke en journalist til at interessere sig en lille smule for det. Og så får man fest i gaden,
Fordi når mennesker har langvarige relationer med hinanden, så bliver de lykkelige og glade, og de laver noget, de synes, det er sjovt. Og når folk har det sjovt og lykkeligt, så holder de en fest. Og for at få kabalen til at gå helt op og få det her til at tage 5 minutter, så holder de nok lidt mere fest bagefter.